godt derude. Tak. Ja, vores performance handler sådan lidt om the evolution of dance. Og jeg synes lidt, at vi har brug for det siden, at vi har brug for noget musik, vi alle sammen kender, som vi kunne relatere til den her dans, som vi kunne udvikle os, og så hvilket præstere vi gerne vil uden at være generet for at vise det. Og så vil vi også gerne blande lidt komik ud over det, fordi det så vi fra din egen performance, det synes jeg virkelig godt. Og så gik det også godt med sådan et tema med, at det har bragt os sammen som gruppe, men vi fik lov til at høre hinandens musik. Ligesom at den her evolution of dance har bragt musikken sammen de sidste 60 år. Toastmaster. Matchende skjorter er det hele. Og det her tager to. Ja. Ikke kun et 8 par. You ready, JT? We can start.